Jo. Vi elsker vort land og vendes sommer mest. Sådan synger vi her med lille måne. Ja, når det er så dejligt vejr, og vi skal holde Sankt Hans. Jeg tror, det bliver en rigtig god fest i år. Jeg hedder Toge Solvind, jeg kommer fra Enhedslisten. Glædelig grundlovsdag. Glædelig pinse. Ramadan Mubarak. Glædelig farsdag. Og det er faktisk også international miljødag. Så der er masser af ting at glæde sig over i dag, udover vejret. Jeg er rigtig, rigtig stolt over, at jeg tror, jeg skulle stå over at være her og få lov til at holde en grundlovstale. Det er min første grundlovstale, så den er sådan lidt, som den nu er. Vi har hørt Jesper. Det er ret svært at komme efter borgmesteren på ordet, men jeg prøver så godt jeg kan. Jeg er jo ikke uenig i noget, de siger. Og Ulrik og Lene også fantastiske taler. Jeg synes også, det er meget vigtigt at fejre vores grundlov, og jeg vil meget gerne også hylde den her gamle og meget udmærkede lov, som vi har i Danmark. 168 år regner jeg mig frem til, det er alligevel mange år på mig. Men jeg er hverken jurist eller grundlovsekspert. Jeg ved, at vi har lidt over 1300 love i Danmark, og de 1300 love, der står grundloven allerøverst. Så på den måde er den ret vigtig for os alle sammen. Jeg går meget ind for rimelighed og retfærdighed, og rimelighed og retfærdighed kan kun ske i et retssamfund. Og grundloven skaber netop det her retssamfund, og det skaber et retssamfund, hvor vi prøver at sikre lige muligheder for tryghed, for uddannelse og for frihed. Men jeg er som sagt medlem af Enhedslisten, og Enhedslisten vi går ind for en grundlovsreform. Så det er måske lidt mærkeligt at hylde den, men grunden til, at vi går ind for en grundlovsreform, det er der flere årsager til, men det er blandt andet, fordi vi mener ikke, at kongen skal have den magt, eller dronningen, som der er i dag, som der står i grundloven. Og så siger mange, at vi bruger ikke rigtigt den første del af grundloven, men det står i grundloven, at vi er et enevælde. Vi har demokrati under kongehuset. Derudover så rigtig nok, hvad siger du? Kristen protestantisk. Der står, at vi skal være luthersk evangelisk. Det er måske også noget, som vi som Enhedslisten godt vil have ud af grundloven, for vi synes ikke, at grundloven skal diktere den religion, vi har i landet. Vi synes, der skal være helt religionfrihed for alle. Også kongen eller dronningen. Men grundloven skaber den her tryghed og den rimelighed, som vi har i Danmark. Men jeg vil gerne på Enhedslisten og på min egen vej takke Multikulturel Forening. Ikke bare for at skabe den her dejlige dag. Det er dejligt, og vi kan være her. Men for jeres utrættelige arbejde, for at sikre sig, at alle de her kulturelle finurligheder, og alle dem, som ikke lige ligner en 5. generations dansker, at de bliver anerkendt for den kæmpe ressource, som det er i vores samfund. Det er en gave at have så mange forskellige kulturer. Jeg har kun været aktiv i Enhedslisten i under 10 år. Men da jeg startede Enhedslisten, var det før det, som hed det arabiske forår. Dengang der var det helt store sådan noget med pirater, fordi vi er jo en søfartsnation i Danmark, og vores både de blev angrebet af pirater, der tog det, de havde. Så jeg kom til at sætte mig lidt ind i, hvad der skete nede i Somalia. Og i Somalia har de stadigvæk ikke nogen lovgivning. De har ikke noget retsstat, de har ikke et land, som tager sig af lovgivning dernede. Det her med ikke at have nogen lov, det skræmmer mig helt ind i min grundvold. Og jeg bliver så glad for grundloven, fordi det er grundloven, der sikrer os vores samfund. Og når de ikke har det i Somalia, betyder det, at der er grobund for, at der kan komme pirater. Men det betyder også, at landene omkring dem, de kan udnytte den her svaghed og komme og dumpe deres gift i deres farvand, komme og tage deres jord. Og når Somalia så siger, kan I ikke lige lade være, fordi vi fisker faktisk her, så siger de, altså det står ikke nogen steder. Og når Somalia så siger, prøver at sige det til FN, jamen der er ikke rigtig nogen, fordi der er ikke nogen stat. Så i Danmark, vi skal være lykkelige for vores grundlov. Den sikrer os ikke bare, hvordan vi reagerer landet og hvem der bestemmer. Den sikrer faktisk også os som borgere nogle frihedsrettigheder, som er ret vigtige. Nå, men vi hylder demokratiet i dag. Og så er det, altså nu vil jeg godt være det, vi griner for de radikale, men grundloven i sig selv er ikke et demokratisk værktøj. Det allerførste, der står, det er, at det gælder hele landet, men så det næste, der står, det er, at det er kongehuset, der bestemmer. At vi er et enevælde. Det står sort på hvidt, at vi er et monarki. Og det betyder også, at hvis I nogen af jer, som vil søge indfødsret eller statsborgerskab, så vil der skulle laves en lov, hvor jeres navn står i, og så vil hende majestæt, dronning Margrethe den anden, skulle underskrive den lov. Og det er jo meget godt, men I vil ikke engang mere om det her, og Lene har også lige gennemgået den rekord.
lidt om tredelingen. Tredelingen går i kort sagt ud på, at det er faktisk kongehuset, som har den lovgivende magt. Alle love skal skrives under i samarbejde med regeringen. Den dømmende magt af dommerhusene, det er også rigtig vigtigt. Og den udøvende magt er så også kongen eller dronningen, som så ansætter nogle tjenestemænd. Og det er ikke fordi det ikke fungerer, det fungerer, men det her med demokratiet kan vi sagtens hylde, og vi kan også godt hylde grundloven, fordi grundloven har skabt muligheden for det vi har, men vi har ikke et demokrati på papir. Så er det godt, at vi har det i praksis. Ja, helt præcis. Det er dejligt, at vi har det i praksis, og jeg prøver heller ikke andet end at hylde både grundloven og demokratiet. Men jeg bliver også sådan lidt, fordi der er rigtig mange, der over hele landet i dag går ud og hylder grundloven og demokratiet. Og jeg synes, vi skal hylde den, ligesom at vi hylder landet hele året rundt, men mest om sommeren. Så er der mange politikere, der også har sådan, de hylder grundloven mest i dag. Jeg synes, man skulle hylde den hele året rundt. Særligt det kapitel 8, som handler om vores frihedsrettigheder. Grundloven er inddelt i 9 kapitler, alt efter vigtighed. Det første er vigtigst, det handler om kongen, så kommer det om Folketinget, og i kapitel 8 kommer så vores frihedsrettigheder. Midt i det hele, der står der lidt om Danmarks suverænitet. Der er lige skrevet under på en aftale, der hedder CETA, hvor vi har frigivet noget suverænitet, sådan så virksomheder nu kommer til at stå over os som danske borgere, men vi har ikke fået noget at skulle sagt. Det er for mig helt klart grundlovsbrud, men sådan er det svært, fordi lige nu så tænker Folketinget men i kapitel 8 står der noget om vores frihedsrettigheder. Det er vigtigt, at vi har dem. Det er privatlivet er ukrænkeligt, det er vores bolig er ukrænkeligt, og vores ejendom er ukrænkeligt. Der er ikke nogen, der må komme og tage vores ting. Hvis vi for eksempel kigger på andre lande, for eksempel Israel, så kan man sige, at i dag har de i 50 år taget noget, der ikke er deres, og besat det. Og man kan undre sig lidt over, at de er så gode venner, når de fundamentalt hver eneste dag bryder det, som er vores fundament for demokrati og en retsstat. Men det er ifølge vores udenrigsminister vores gode venner. Det kan undre mig, men der er heller ikke nogen borgerlige, der holder grundlovstaler i den her område. Man kan måske tænke sig. Privatlivets fred. Vi har også lavet en logningslov, og det er jo også vigtigt at huske, at det I skriver, som bliver udsendt digitalt, det må godt blive logget, katalogiseret og brugt, uden I får noget at vide. Igen er det også sådan lidt i strid med grundloven, men noget, som man vælger at gøre. Men grundloven skaber som sagt vores repræsentative demokrati, og det skal vi være glade for. Så det er hurra for demokratiet, og hurra for grundloven, og ikke mindst hurra for Danmark. Et sundt demokrati kan vi bedømme på, hvor godt lovene tager sig af de minoriteter, der er i Danmark. I dag udnyttes tredelingen af lovene, således at nogle politikere, her tænker jeg særligt på en, der hedder Henrik Dahl, har udtalt, at Folketinget har ret til selv at tolke og ændre loven. Det står i grundloven, sagde han. Jeg synes, det er hykleri af værste klasse, og det er hykleri så galt, at det faktisk ville være morsomt, hvis det ikke gik ud over lige netop dem, som grundloven søger at beskytte. Men når jeg kigger på jer, så ser jeg mine naboer. Jeg ser alle dem, som bor i min kommune, som jeg rigtig gerne vil skabe et rigtig godt fællesskab med. Jeg vil rigtig godt skabe en god kommune og et godt sammenhold sammen med jer. Nu har jeg lige været igennem, hvornår I får lov til at stemme. Så det vil jeg ikke sige igen. Men det vigtige er, at demokrati er ikke bare det med at stemme, fordi i Ballerup og på Ballerup Rådhus har vi nogle fantastiske politikere, som rigtig gerne vil lytte, også selvom I ikke kan eller vil stemme på dem, så lytter de til jer. Og det er fantastisk demokrati. Jeg håber, vi i dag kan glæde os over vores danske grundlov, glæde os over vores samfund, over vores kommune, over vores ret til at have et godt fællesskab. Der stod i min invitation til at komme her, der stod, hvis der skal være et indhold i det demokrati, som grundloven søger at skabe, så skal vi have aktive medarbejdere med borgere, der kan samarbejde på tværs af folkelighed. Og det er jeg helt enig i. Som der også er blevet sagt før, vi skal være aktive, og vi skal tale sammen. Det er det går ud på. Men jeg mener ikke, som medlem af Enhedslisten og som privatperson, at det er grundlovens fysiske virke, altså grundloven, som ligger inde på Christiansborg. Ja, at det er dens fysiske virke, vi skal hylde i dag. Fordi når den lovgivende magt i dag anser grundloven eller bruger det som undskyldning fra selv at være fritaget fra loven, så mener jeg, at loven i sig selv er irrelevant. Ikke at den ikke er historisk signifikant og fantastisk, men den er irrelevant, når de bruger den, som de gør. I stedet skal vi være aktive for det samfund, vi ønsker at bo i.
blive ved med at arbejde for demokrati, for frihed, for tryghed og for sammenhold. For det er det Danmark, jeg kender. Det er det Danmark, jeg vil have tilbage. Og det er det Danmark, jeg ønsker, at vi skal skabe sammen igen. Vi elsker vores land. Vi midsommer mest. Og særligt når her, hvor vejret er bedst. Så tak for ordet. Rigtig god fest.